I år 2015 har vi set enormt store flygtningestrømme søge mod Europa, men det er ikke første gang, det skete. Blandt andet under Irak og Iran-krigen, så var der mange flygtninge, der kom til Danmark, Sverige og Norge. Også under de baltiske lande i 90'erne, så var der også mange flygtninge, der kom til Danmark, Sverige og Norge. Vi vil i den her dokumentar se nærmere på, hvordan Skandinavien har reageret på de her enormt store flygtningeproblemer. Du ser nu The Walking Refugees. I 1967 ankom de første fremmedarbejdere eller gæstearbejdere, som de nu blev kaldt for, fra lande som Tyrkiet, Pakistan og Jugoslavien efter invitation fra danske arbejdsgivere. Grunden til, at man blev inviteret, var fordi, at Danmark manglede arbejdskraft på det tidspunkt, og at skaffe lande fra f.eks. Pakistan og Tyrkiet ville medføre billig arbejdskraft. Man mærkede også effekten, da der kom en økonomisk boost, og arbejdsløsheden var historisk lav. Men hvad man ikke forudså var, at de fleste af de fremmedarbejdere, som skulle rigtig vende tilbage til deres oprindelige lande, blev i de skandinaviske lande, og antallet af fremmedarbejdere fra Tyrkiet blev firedoblet. Derfor i 1973 så stoppede man med at invitere fremmedarbejdere, da der nu har været stigende arbejdsløshed på grund af oliekrisen. Med loven fra 1983 i hånden kunne flygtninge søge asyl. Der kom især flygtninge fra Mellemøsten på grund af Iran og Irak-krigen, som var fra 1980 til 88, og konflikten mellem Israel og Palæstina, som var lige i starten af 90'erne. I 1990'erne så var de flygtninge mest præget af dem fra Somalien og de baltiske lande, på grund af at der var borgerkrig i disse lande. I 2001 så strammede man for asyllovene, og det blev nu sværere at komme ind til Danmark. Det kunne vi se i 2003 under Irak og USA-krigen, hvorved vores nabo Sverige modtog mange flere udlændinge end Danmark gjorde. Det samme gælder for Norge. I 2011 kom der borgerkrig i Syrien, og man opdagede i 2015, at ansøgningen om asyl blev firedoblet i forhold til sidste år. Både i Danmark, i Sverige og i Norge, og det er blevet et stort globalt problem. På grafen her ser du, hvem der har fået skaffet sig flest flygtninge i de forskellige skandinaviske lande, og der kan vi se, at Sverige det er dem, der er øverst, så kommer Norge på en anden plads, og så kommer Danmark på en sidste plads. En af de tiltag, man har gjort for at stoppe immigration til Skandinavien, er, at man har benyttet sig af grænsekontrol. Det er rigtigt. I 2014 der indførte man grænsekontrol i hele Europa for at stoppe immigration og illegal arbejdskraft. Grænsekontrollen er foranstaltninger truffet af et land til at overvåge og regulere sine grænser. Grænsekontrollen er sat på plads for at kontrollere bevægelsen af mennesker, dyr, varer ud og til landet. Specialiserede statslige organer oprettes normalt at udføre grænsekontrollen. Sådanne organer kan udføre forskellige funktioner, såsom told, indvandring, sikkerhed, karantæne, siden andre funktioner, officielle betingelser, juridiske indikationer og kommandostruktur. At disse organer varierer betydeligt. Fra 2002 til 2015 har 8.600 soldater deltaget i USA's nedkæmpelse af Al-Qaida og siden FN's NATO-ledede sikkerhedsstyrke efter terrorangrebene på USA i 2001. I juli forlod det sidste kamptropskompagni i Helmand-provinsen. De resterende enheder herunder af en kampvognsdeling vender hjem i 2015. I 2014 blev der brugt 909 millioner kroner på flygtninge, der søger asyl i Danmark. Det er næsten 90 millioner kroner mere, end der blev brugt i 2013. Og desuden udgør de 909 millioner kroner i alt 5,5% af den samlede udviklingsbistand på 16,4 milliarder kroner. Det er den højeste andel i 5 år. Hen over det seneste år er den økonomiske støtte til asylansøgere sænket markant. I dag får de det, der svarer til udboende SU. Der er dog ikke noget, der tyder på, at flygtningestrømmen bliver mindre. Tværtimod har Italien modtaget 100.000 flygtninge alene i 2014, og deres asylsystem er ved at bryde sammen. På verdensplan er der 45 millioner flygtninge, og med krig i Syrien, krig i Irak og krig i Afrika, er der ikke noget, der tyder på, at presset på grænserne i fremtiden vil blive mindre.